da vi ikke streamer mere EM, som det ser ud lige nu, så kommer der jo andre muligheder. Når en dør er lukket, så åbner der en anden mulighed, og så er der mulighed for, at vi kan lave en lidt tidligere reaktion lige nu. Vi kan lige lave en lille reaktion på Ungarn Franke, bror mand, som lige er blevet spillet. Lad os da lige se, hvad der sker i den kamp, gutters. Og vi havde jo, jeg havde jo, altså for mit odds, der havde jeg jo Franke til at vinde alle kampe, og det er så røget her nu. Og man må sige, jeg ved hvad, det er sådan set fedt nok, der sker nogle overraskelser. Det er jo også det, EM handler om, fodbold handler om, der sker nogle overraskelser. Og der har jo ikke været så mange tilskuere på stadion her for nylig, og der får vi altså se her på Puskas Arena, i, hvis du så kampen Ungarn Franke, der var altså shit, man. Der var 60.000, ligesom det var den første kamp mellem Ungarn og Portugal, der var altså gigantiske misser på det stadion. Så 1-1, og altså, lad os lige se statsene her, statsene. Jamen, 3 skud på mål, Franke 4 skud på mål, så er det så 10 skud. Altså, Franke skal selvfølgelig vinde kampen, ikke? Franke skal jo vinde kampen, lad os se i startstillingen. Hvad har Franke på banen? De har jo ikke dårlige spillere på banen, vel? Mbappé, Benzema, Griezmann, Rabiot, Kanté, Pogba, Mormor, Dinje, Kimpembe, Varane, Pavard, store misser, ikke? Og så kommer Dembélé ind, Tolisso kommer ind, Giroud, Lemar. Altså, det er ikke dårlige spillere, der kommer ind. Det er det jo ikke. Det er jo ikke dårlige misser, som kommer ind overhovedet. Men altså, man må bare sige, at Ungarn på hjemmebane i Ungarn, der var der ikke nogen gaver overhovedet. Og Frankrig skal selvfølgelig skrue. Benzema har den største chance, jeg har set i mit liv. Den har Benzema, og den skal selvfølgelig være der. 100% i første halvleg, hvor rammer den ydersiden. Den skal selvfølgelig være der 1000%. Det var den ikke. Og så havde de havde også flere chancer første halvleg. Altså, de franske scorer. Men hvis man ikke scorer, så sker der det, at i 2 minutters overtid, så scorer han med Fiola. Var han egentlig venstre? Okay, han spiller venstre vingbak. Og han simpelthen et langt løb, Pavard står så over. Og så scorer han simpelthen et fremragende mål. Og ja, nu hvor, selvom jeg har også Frankrig vinder EM, så er det lidt ærgerligt, at de faktisk ikke vinder. For det er at de ikke vinder, fordi at det kunne være rigtig fedt. Fordi hvis de havde vundet, så havde Frankrig haft 3 point, Portugal 3 point, Ungarn 3 point. Og hvis Tyskland så vinder over Portugal, så havde det også været 3 point til alle sammen. Men altså, det er lige en gruppe nu, før vi skal se Portugal mod Tyskland lige om lidt. Man, kæmpe gang, det glæder mig til at se. Vi skal ikke se den på stream. Selvfølgelig er det sjovere at se den på stream, men der er også en meget negativ ting ved at stream, så det er også derfor, at vi ligesom lige chiller nu. Det kan godt være, der kommer nogle EM-stream på et tidspunkt, men lige nu, der ser det ikke rigtig ud som om, at det kommer. Der er også mere mulighed for at chill, derfor så kan jeg lave en ekstra video, ikke? Så ja, næste kamp, lige om lidt, Portugal mod Tyskland. Det bliver bare meget til at se, ikke? Men altså, den her kamp, altså Frankrig skulle selvfølgelig have vundet, men altså, et EM udoverrasket sig er selvfølgelig heller ikke er selvfølgelig lækkert. Altså Frankrig videre for gruppen her, selvom de har de 4 point nu, så er de videre. Det kan ikke gå galt. Der kommer ikke til at være 4 hold på 4 point. Det kan 3 hold på 4 point. Det kan der godt. Men selvom de 4 point, så går det stadig videre som bedst 3. Så Frankrig videre. Ikke det resultat, de har drømt om. Men de har Portugal sidste kamp, hvor de selv kan afgøre det. Hvis Portugal nu vinder over Tyskland nu, så kan de bare vinde selv over Portugal, så det bliver stadig nummer 1, ikke? Så altså en fed kamp, det var en fremragende kamp. Det var det. Det var en fremragende kamp, og alle mine odds er røget, men det er lige meget. Jeg stopper også med odds her nu, fordi hvis jeg stopper med streams, så stopper vi også med odds, ikke? Så ja, fremragende kamp. Lidt ærgerligt, Ungarn ikke tager det hele vejen, men stadig en fed kamp. Nu ser vi frem mod næste kamp, der kommer lige om lidt. Portugal mod Tyskland. Fed kamp, gutters. Og så, hvis I ikke streamer, så laver vi så nogle flere videoer. Så snart, eller en reaktionsvideo, så kan vi altså en match. En video, så kan vi lave nogle flere. Fodboldkanalen kører selvfølgelig videre på fuld hammer, gutters. Vi ses senere. Det kan være, at jeg laver også en reaktion direkte på den her kamp her, for det er shit, man. Det finder jeg ud af. Det kan også godt være, at jeg laver en i aften. Nu vil vi se, gutters, ikke? Husk at like videoen. Hvis du en lækker mis, og så ses vi til reaktioner på aftenens kamp, ikke?
Ses på, man hej.